toen wij gates waren, hoe is het gewoon helemaal niet. Oh ja, maar ja, je bent een mens erin her. Intet unødvendigt sker i dag. Ja. Oh nej, hvad er dog det for en forfærdelig lyd? Hvor ser den fin ud? Prøv lige at vente. Hvad fanden er det? Jeg kan sgu ikke stave, så jeg ved fandme ikke, hvad fanden det er, der står. Åh nej. Det er sikkert det er verdens undergang eller et eller andet. Hvad fanden er en ånd? Med lamp? Okay. Altså med dig især, Pøllekase. Åh nej, din frø! For det første er jeg ikke en frø. For det andet, så er jeg hånden i lampen, din motherfucking retardatter, bitch. Jeg ved stadig ikke, hvad fanden i en ånd af, eller en lampe, eller en... Hvad fanden betyder I? Hvorfor er det altid mig, der ender op med de allermest dummeste babber i verdenen? Lyt dine af for helvede. Okay, jeg lytter med mine små fine abeører. Prøv lige at høre her. Nu får du en gave af mig, fordi det min chef siger, jeg skal, okay? What? Hvad er en gave? Det er en ting, der kommer ned fra himlen, okay? Nå, ja, det var så slutningen på mit arbejde. Baby! Ui! Det er sikkert helt normalt. Ja. Nu kan jeg fortsætte med at gå min daglige tur rundt i mit værelse. Ja. Fuck, hvad det? Hvad er det? Ja, han er sig. Jeg tager den op i hænderne. Der står jo bare tæt. Vent lidt. Jeg har fået en idé. Hvad hvis jeg prøver at vende flasken?
What the fuck are you doing, you store? Hej med dig. Jeg er den lidt klogere version af ham, du lige så før. Jeg kan besvare dig på, hvad fanden der står på den her. Se, vi kan jo ligesom ikke se en skid på den nu her, okay? Men vi kan se, at der er tre vildt forskellige farver på den. Der er nemlig gul, der er grøn, og der er lilla. Ja. Ja. Anyways, så vi lige lidt viden fra lille kloge abemand. Hvad fanden? Åh oh, nej, det betyder jo. Nu er abevand væk. Det er bare sært med dejligt. Nå. Ja. Så fik vi da at vide, hvad fanden det var. Kan du vide, hvordan den smager? Advarsel, cringe coming. Ja. Yeah. Nå, jamen, I vil nok ikke expect mig til at gøre det her, fordi at jeg er i hovedet. Og jeg er normalt lidt klog, men den der lille skovmands ting, der lige kom ud af tallerkenen, han ville lige give mig 2 sekunder, hvor jeg lige var klog lidt tid. Det her, det er prime. Det tror jeg ikke, man kan se på en rigtig vinkel derinde. Men yeah, det her ice pop smagen, man kan få dem i Bilka Netto. We don't give a fuck! I hvert fald udsolgt nu, så den her smager fucking godt. De er faktisk, hvis til dem af jer, som bare er lige så dumme som mig, og bare ikke ved en skid om noget som helst, så fortæller jeg noget. Den her, den er lavet af KSI og Logan Paul. Yes. How many times do I have to say, we don't give a flying fuck? De kan ikke dansk. Nå, jamen, hehehe.